Dette er en introduktionsvideo til at skulle lave en graf i Excel. Jeg har valgt at gøre det ud fra denne her opgave, som handler om plantehormoner. Den er fra 2010. I princippet går det ud på, at man har 4 petriskåle, som man her ikke tilsætter plantehormoner. IAA er inulin, eddikesyre og GA er gibberellin, så det er minusforhold, betyder at man ikke gør det. Der er plus gibberellin her, der er plus IAA her, og plus, her er plus begge dele. Så kigger man på de her petriskåle et stykke tid. Efter 6 timer, der er ser længderne sådan her ud, og så fortsætter man ned med intervaller på 6 timer, indtil man når ned til et interval hernede på 48 timer. Opgaven, jeg vil lave, det er den, der hedder afbild resultaterne grafisk med den gennemsnitlige tilvækst som funktion af tiden. Anvend regneark eller millimeterpapir. Jeg viser, hvordan man laver det i regneark, og når jeg skal afbilde den gennemsnitlige tilvækst som funktion af tiden, så skal det, der står som funktion af, være x-aksen, og det, der skal være y-aksen, det er den gennemsnitlige tilvækst i det her tilfælde. Så det er altid y-aksen som funktion af x-aksen. Jeg starter derfor Excel. Og i Excel skal jeg have tastet ind. Der er nogle fælder ved at anvende Excel til det her. Der er nogle, man skal lægge mærke til. Der bliver noget med tiden, og så skal vi have tastet de her ind som øverste kolonnemarkører, og så skal man lægge mærke til tiden her. Den sprang jo så 18 timer hernede, og så skal man have tastet ind. Lad os prøve at gå i gang, og så viser jeg også nogle af fælderne. Så her skulle stå tid, og enheder skrives altid i parentes, så tid, timer. Jeg kan gøre kolonnen en lille smule bredere ved at trække i den. Når den der kommer frem med 2 pile i, så gør jeg den lidt bredere. Så skal her stå, og det er her det går galt, så skal her stå, det kan vi se herover, der skal stå minus IAA minus GA. Hvis jeg nu skriver det her, minus IAA minus GA, så vil den gerne lave en funktion, og jeg kan sådan set ikke komme ud af det. Den vil gerne lave en funktion, der enten hedder noget med gamma eller Gauss eller gamma-fordeling osv. Så den tror simpelthen, at vi regner nu. Det er fordi, jeg har sat minus foran, og det er en operator. Det er et regneeksempel. Så Excel er fuldstændig overbevist om, at vi skal regne nu. Måden at snyde Excel på er her, at man sætter en apostrof. Den, der er ude på højre side af Ø. Så fortæller man, at det, der står i den her celle, det er tekst. Så nu kan jeg skrive minus i AA. Lave et ophold, jeg kan skrive minus GA. Så har jeg sådan set fået skrevet ind, hvad det er, der skal stå her, og ved at trykke enter, så kommer de ind. Læg mærke til, at tekst står til venstre i en celle, tal kommer til at stå til højre. Det her vil jeg gerne kopiere ind, fordi så kan jeg bare rette i det frem til de andre ting, der skulle stå. Så jeg kopierer den over her ved at stille mig ned i hjørnet, få et plus tegn frem, og så kan jeg bare trække den over. Det, der nu skal stå her, det var, at der skulle stå i den første. Det lige gør sådan her, så kan vi se begge dele på en gang. I den første skulle der stå plus minus IAA minus GA, og så den næste, der skal stå plus GA. Så hvis jeg nu går herind, så kan jeg rette herop til, og jeg skal ikke fjerne apostrofen til, at der kommer til at stå plus. Jeg tager den næste og retter på samme måde. Der skal stå plus IAA, så det, der står her, skal slettes. Og så skal det der ændres til plus, og jeg rører stadigvæk ikke ved apostrofen. Og herover der skal minus bare ændres til plus. Så der skal stå plus, og der skal stå plus. Det er ligesom ret almindelig tekst. Så kan man skrive tallene ind. 6, 12, 18, 24, 30, 48. Og så skal man til at skrive tal ind. Og der kan man komme til at lave den fejl, når det er kommatal, at man i Excel på
dansk skal bruge komma. Så man bliver nødt til at skrive komma 2, 4, man behøver ikke skrive 0. Så står tallet til højre. Hvis nu man tror, at den går med at skrive punktum, som man gør i nogle andre programmer, så tror Excel det er tekst, og så skriver den det til venstre. Det kan man altid genkende det på. Så har man nu et engelsk program, så skal man selvfølgelig anvende punktum, men så vil tallene også stå som værdier til højre. Jeg pauser, mens jeg taster resten af tallene ind. Nu er resultaterne så tastet ind, og man skal til at lave en graf. Excel kan faktisk godt, hvis man markerer det hele, lave en graf, men det kan bedst betale sig, at man gør det sådan manuelt, fordi så kan man styre processen. Den graftype, man skal vælge, det er XY-grafen, fordi XY har tal på x-aksen og har tal på y-aksen. Hvis man vælger den her oppe, så anser Excel det for, at man har tekst på x-aksen og tal på y-aksen. Så derfor så skal vi vælge den, der har tal på begge dele. Når man så kommer herind, så er der nogle muligheder for at vælge. Og der er nogle punktdiagrammer, der er den med streger imellem. Og det ser jo pænt ud, men vi ved jo sådan set ikke, hvordan de er. Den med kurvede streger må man ikke bruge. Man kan nogle gange bruge den der, men egentlig så ved vi ikke andet end at der hvor vi har målt, og derfor viser vi kun målepunkterne. Vi kan se her, fordi jeg står inde i tallene, så laver Excel faktisk selv grafen. Hvis jeg går ud og stiller mig et andet sted, at jeg vil have grafen her, så laver den et tomt punktdiagram, og det kan man så selv styre. Vi prøver lige at lave det sådan, så vi selv styrer det. Man højreklikker herinde og vælger data. Så får man det her op, og der er mulighed for at tilføje data. Hvis jeg trykker på tilføje data, så kan jeg tilføje et serienavn. Det kan være, gør jeg ved at klikke der, og klikke der. Så har jeg et serienavn her. Mine x-akseværdier, dem henter jeg herude, fordi det var som funktion af tiden. Og mine y-akseværdier henter jeg her. Det er altså den uden nogen målinger eller uden nogen hormoner. Okay, jeg tilføjer en ny, og fuldstændig på samme måde taster jeg nu ind for serie 2. X-akseværdierne er selvfølgelig de samme. Og det er y-akseværdierne så ikke, de er næste søjle. Og okay, og jeg tilføjer en, og jeg laver en navnet. Jeg laver x-aksen. Og jeg laver y-aksen. Det var forkert, den skal ind og ligge. X-aksen skal være der. Og y-aksen skal være der. Okay. Og den sidste serienavnet er så den der. X-akseserien er stadigvæk tiden. Og y-aksen er den der. Slut. Så får jeg en graf, der ser sådan her ud. Og lige nu kan man ikke se på den, og det er det, man altid skal huske. Man kan ikke se på den, hvad der er ud af, eller op af y-aksen, og hvad der er hen af x-aksen. Det er bare tal på hver sin side, fordi der er ikke nogen enheder skrevet ind endnu. Hvis jeg nu vælger hurtig layout her i fanebladet design, hurtig layout, så laver den sådan nogle ting, jeg kan rette i. Jeg kan starte med at slette diagramtitlen, fordi sådan en behøver vi ikke. Jeg kan lave aksetitlen heroppe af. Det er tilvæksten. Jeg skal helst have klikket så mange gange. Jeg kan også bare skrive det heroppe. Tilvækst. Målt i millimeter. Så står det der. Aksetitlen her. Det er tid. Og enheden igen i parentes timer. Sådan. Og så har jeg mine data stående herude. Den der, det er altså den uden. Den ligger dernede. Den med
gibberellin line, den med auxine line og den med auxin og gibberellin øverst. Så det er min graf. Nu kunne jeg så sige, for lige at lave en ekstra ting, det er, at jeg kan klikke på tallene her, og så kan jeg formatere aksen. Der er ingen grund til at køre den frem til 60, når egentlig 50, det er godt nok. Når jeg formaterer aksen, kommer der op her en mulighed for at ændre min maksimumværdi, og den kan jeg så sige er 50, fordi den var jo 48 som maksimalværdi, og det må så også være godt nok. Og jeg går bare ud af den, så ændrer den automatisk til, at nu står der så 50 her. Man kan også sige, at kommatallene vil man have væk, og så kan man gå ind og ændre ved at klikke her, at afstanden overordnet skal være 1 og ikke 0,1. Så ser den sådan her ud. Så det er måden at lave en graf på i Excel.